grå jordbær? På det her billede er der ingen røde pixels. Men det opleves alligevel, som om jordbærne er røde. Fænomenet kaldes farvekonstans. Noget forenklet vil det sige, at vores hjerne får os til at opleve farve omtrent ens, uanset lysforhold. En farve på en ting består dels af den type lys, der rammer tingen, og af måden lyset reflekteres tilbage. Farven på et jordbær varierer rent teknisk afhængigt af, om det er oplyst af en lampe, et stearinlys eller selve solen. Men hjernen sletter denne forskel, så vi oplever cirka den samme røde farve. Indtil videre er der ingen helt klar forklaring på årsagen til farvekonstans. Men en årsag kan være, at vi oplever effekten stærkere på ting, vi kender godt. Som for eksempel røde jordbær. Hvis nu hjernen ikke skabte farvekonstans, så ville farver sandsynligvis ikke være særlig vigtige for os, da vi ikke kunne bruge præcis én bestemt farve til at definere en ting.